Det større Israel. Nu havde Herren sagt til Abram, drag dig ud af dit land og fra din slægt og fra din fars hus til et land, som jeg vil vise dig, og jeg vil gøre dig til et stort folk, og jeg vil velsigne dig og gøre dit navn stort, og jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og forbande dem, der forbander dig, og i dig skal alle jordens slægter velsignes. 1. Mosebog 12, 1-3. Velsignet er det folk, hvis Gud er Herren, og det folk, som han har udvalgt til sin egen arv. Salme 33-12. Samme dag sluttede Herren en pagt med Abram og sagde, til dit afkom har jeg givet dette land, fra Egyptens flod til den store flod, floden Eufrat, Kenitterne og Kenisitterne og Kadmonitterne og Hetitterne og Persitterne og Refaierne og Gananitterne og Amoritterne og Amoritterne og Amoritterne, Jebusitter. 1. Mosebog 15:18-21. Og jeg vil give dig dit afkom efter dig det land, hvor I du er fremmed, hele Kanaans land, til en evig ejendom, og jeg vil være deres Gud. 1. Mosebog 17-8. Og Gud talte til Moses og sagde til ham, jeg Herren. Og jeg viste mig for Abraham, Isak og Jakob ved den almægtige Guds navn, men ved mit navn Herren kendte jeg mig ikke for dem. Og jeg har også oprettet min pagt med dem om at give dem Kanaans land, deres pilgrimsland, hvor I de var fremmede. 2. Mosebog 6, 2-4. Jeg er Herren din Gud, som førte dig ud af Egyptens land for at give dig Kanaans land og være din Gud. 3. Mosebog 25-38. Vend om og rejs og gå til Amoritternes bjerg og til alle de steder, der ligger i nærheden, på sletten, i bjergene og i dalen og i syden og ved havet, til Kanaanernes land og til Libanon, til den store flod, floden Eufrat. Se, jeg sætter landet foran dig, gå ind og tag det land i besiddelse, som Herren tilsvor dine fædre, Abraham, Isak og Jakob, at give dem og deres afkom efter dem. 5. Mosebog 1, 7-8. 10. Hvis I flittigt holder alle disse befalinger, som jeg byder jer at holde dem, at elske Herren eders Gud, at vandre på alle hans veje og holde jer til ham, da vil Herren uddrive alle disse folk fra dit ansigt, og I skal eje større folk og stærkere end eder selv. Hvert sted, hvorpå dine fodsåler skal træde, skal være dit, fra ørkenen og Libanon, fra floden Eufrat, til det yderste hav skal din kyst være. Ingen skal kunne bestå for jer, 10. Herren jeres Gud skal lægge frygt for jer og rædsel for jer over hele det land, som I skal træde på, således som han har sagt til jer. 5. Mosebog 11:22-25. Gå op på dette Abarim-bjerg til Nebo-bjerget, som ligger i Moabs land, som ligger lige over for Jericho, og se Kanaans land, som jeg giver Israels børn til ejendom. Deuteronomi 32-49. Efter Moses, Herrens tjeners død, skete det, at Herren talte til Josua, Nuns søn, Moses, tjener, og sagde, min tjener Moses er død, stå derfor op, drag over denne Jordan, du og hele dette folk, til det land, som jeg vil give dem, til Israels børn. Hvert sted, som din fodsål skal træde på, har jeg givet dig, som jeg sagde til Moses. Fra ørkenen og dette Libanon til den store flod, floden Eufrat, hele Hetitternes land, og til det store hav, hen imod solens nedgang, skal være jeres kyst. Ingen skal kunne bestå for dig alle dit livs dage, ligesom jeg var med Moses, sådan vil jeg være med dig, jeg vil ikke svigte dig og ikke forlade dig. Vær stærk og frimodig, til dette folk skal du dele det land til arv, som jeg svor deres fædre at give dem. Josva 1, 1-6. Og dette er de lande, som Israels børn tog i arv i Kanaans land, som præsten Eleazar og Josva, Nuns søn, og fædrene over hovederne for Israels børn stammer uddelte dem til arv. Josva 14-1. David slog også Hadadezer, Rehobs søn, kongen af Soba, da han gik for at genvinde sin grænse ved floden Eufrat. 2 Samuel 8-3. Om den pagt, han sluttede med Abraham, om hans ed til Isak, og har stadfæstet det for Jakob til en lov og for Israel til en evig pagt, i det han sagde, der vil jeg give Kanaans land, din arvelåslod, da I kun var få, ja nogle få og fremmede i den. En krønikebog 16:19. Og David slog Hadadezer, kongen af Soba, til Hamat, da han drog for at styrke sit herredømme ved floden Eufrat. En krønikebog 18-3. Hvilken pagt han sluttede med Abraham og hans ed til Isak, og stadfæstede det for Jakob til en lov og for Israel til en evig pagt, sigende, der vil jeg give Kanaans land, din arvelåslod, ja, meget få og fremmede i den. Salme 105, 9-12. Som slog store folkeslag og dræbte mægtige konger, Amoritternes konge Sihon og kongen af Basan, og alle Kanaans riger og gav deres land til arv til sit folk Israel. Dit navn, Herre, varer evindelig, og din ihukommelse, Herre, fra slægt til slægt. Salme 135, 10-13. Og det var i det 15. år, hvor Abram boede i Kanaans land, hvilket er det 70. år af Abrams liv, og Herren viste sig for Abram i det år, og han sagde til ham, jeg er Herren, som førte dig ud fra Ur og kast dem for at give dig dette land til arv. Gå derfor nu foran mig og vær fuldkommen og hold mine befalinger, til dig og din afkom vil jeg give dette land til arv, fra Mitzraim-floden til den store flod Eufrat. Jas her 13, 17, 18. Da rejste Esau sig og vendte tilbage til Jakob og gjorde alt, hvad Nebajot, Ismaels søn, havde rådgivet, og Esau tog al den rigdom, som Isak havde efterladt, sjælene, dyrene, kvæget og godset og al rigdommen. Han gav intet til sin broder Jakob, og Jakob indtog hele Kanaans land, fra Egyptens bæk til floden Eufrat, og han indtog det til evig ejendom og for sine børn og for hans sæd efter ham for evigt.
Og dette er de ord, som Jakob skrev i bogen, i det han sagde, Kanaans land og alle hetiternes, heviternes, jebusiternes, amoriternes, perisiternes og gergasiternes byer, alle de 7 nationer fra Egyptens flod til floden Eufrat. Jas her 47-24, 27. Og det var efter Moses død, at Herren sagde til Josva, Nuns søn, og sagde, rejs dig op og drag Jordan til det land, som jeg har givet Israels børn, og du skal lade Israels børn tage landet i eje. Hvert sted, som dine fodsåler træder på, skal tilhøre dig, fra Libanons ørken til den store flod Peratfloden skal være din grænse. Jas her 88, 1-3. Og han sagde til ham, jeg Herren, som førte dig ud af Ur i Kaldæerne for at give dig Kanaanernes land til at eje det for evigt, og jeg vil være Gud for dig og for din sæd efter dig. Og på den dag sluttede Herren en pagt med Abram og sagde, til dit afkom vil jeg give dette land, fra Egyptens flod til den store flod, floden Eufrat, Keniterne, Kenisitterne, Kadmonitterne, Perisitterne og Refaiterne, Fakoritterne, Hivitterne og Kaoriterne og Amoritterne, Jebusitter. Jubilæerne 14-7-18. Og jeg vil give dig og dit afkom efter dig det land, hvor du har været fremmed, Kanaans land, for at du skal eje det for evigt, og jeg vil være deres Gud. Jubilæer 15-10. Og jeg sagde til min far Jakob, ved der vil Herren plyndre Kanaanerene og give deres land til dig og til dit afkom efter dig. Testamente af Levi 3:10. Og efter disse ting skal Herren selv, Jesus Kristus, opstå for jer retfærdighedens lys, og I skal vende tilbage til jeres land. Sebulens testamente 2:32. Og efter I er blevet mindre og få, vender I tilbage og anerkender Herren jeres Gud, og han skal føre dig tilbage til dit land efter sin store barmhjertighed. Testamente om Naftali halv 2.